sving den der bevægelse, i stedet for at... du kan mærke den lille sving. Den bliver en lille smule forsinket nu for dig, ikke? Prøv at være med at bruge kraft i den. Prøv at være med at bruge kraft i bevægelsen. Bare lad den svinge. Hvis der er sådan en, så skal det være lidt mindre bevægelse, så er det fint nok. Altså, fordi det du skal lade være med, det er bare at lade være med at bruge kraften i den. Prøv lige at gøre det, at du prøver at overdrive bevægelsen i hele kroppen, i stedet for at kun nede i benet. Prøv lige at lade hoften svinge med i den bevægelse, sådan at bevægelsen egentlig ikke kommer fra underbenet, men så at bevægelsen kommer fra hoften af og svinger med ned sammen med benet. Du er meget stiv i det lige nu. Det der sker, jeg synes, prøv lige nu, skal du simpelthen lige stoppe og tage nogle vejrtrækninger, fordi det er meget tydeligt at se, at når det er sådan, at du kommer til at fokusere eller koncentrere dig alt for meget, så mister du din umiddelbarhed. Og det du egentlig skal nu, ikke? Og det er, at du skal trække vejret, ikke? Og så skal du bare følge hestens bevægelser. Og prøv at se her. Og så skal du egentlig bare svinge med i hestens bevægelser. Du skal ikke lave den her. Og så prøv at følge den. Og så prøv at være med at se, ligesom jeg også gør det der med at drive helt vildt, med det, og så bare følge med. Kan vi få ham lidt hurtigere fremad. Jeg tror bare, du skal følge med, så skal jeg se, om jeg får ham frem. Prøv lige at overdrive bevægelsen, bare uden at bruge kræfter på det, bare lige at svinge med og svinge med, og hvor vi danser salsa, Der er ikke nogen tvivl om, at din timing, den er faktisk rigtig. Altså, så det du egentlig skal, ikke? Og det er, så se om du kan få den. Du har en eller anden stivhed, og det er garanteret, fordi du ikke føler, at han går ordentligt fremad. Fordi du hele tiden synes, du skal drive på ham, ikke? Må jeg prøve at hente en pisk, eller jeg skal prøve at gå bag ved ham, så bare lad ham gå. Og så prøv bare så får du nemlig, når der er sådan, at du ikke skal drive på ham, så får du faktisk det der swing i dit ben. Kan du mærke det, eller hvad? Ja, lige der kan du mærke. Men det er jo det der med, at hans bevægelser, når han går så langsomt, de bliver så intensivt. Jo. Det er nøjagtigt det samme, jeg gør på Collie. Det er der, jeg kommer til at sidde og drive, ikke? Hvis du synes, det er nok for i dag, så lad os stoppe med det her. Fordi nu har du jo sådan set følelsen.